Inddækningen er en vigtig detalje. Den skal sikre, at regnvand og sne ikke trænger ind i tagkonstruktionen og i de underliggende rum. For tegltage og andre bølgede tagdækninger er der traditionelt anvendt blyplade til inddækninger. Af miljømæssige årsager er det ikke længere tilladt at anvende bly til inddækninger i nybyggeri. Et alternativ til bly er en blød zinkplade. Zink er det materiale, der i formbarhed og efter patinering i farve og overflade kommer tættest på bly. Det er dog stadig tilladt at anvende bly til inddækninger, når der er tale om renoveringsarbejder, som her på denne byggeplads.